så derude i dag, der er der en lille pakkeåbning igen. Ja, vi har en lille pakkeåbning her, hvor vi ser, hvad, jeg faktisk ikke engang kigge, hvad for nogle pakker vi har. Det er sådan, jeg tror den dårligste, det er den her. Så ja, den prøver vi egentlig bare. Det er bare en lille hurtig pakkeåbning her, der er walkout, hvad? Hvad? Og hvad? I en Jumbo guldpak? Det er da godt nok. Okay. What? Shit, shit, shit. Sommer alligevel. Det var da en fin pakke, når man tænker over det. Sådan en skraldepakke. Okay, det er alligevel ikke regnet med. Fair nok, EA. Det må man gerne. Hov. Sælger bare lige de her to. Og man kan godt gå for lidt mere. Sådan der 500 måske, tænker jeg. Nå, walker den første. Det var faktisk stabil nok. Det kan jeg faktisk godt lide. Tager sådan en pakke her. Lad os se, der er også walker, skulle lige til at sige. Ingenting i den her, tror jeg. Det var også derfor jeg tog den. Nå. Ej, jeg er sgu helt i chok, at jeg fik en walker i den der. Aldrig fået en rare i den, tror jeg. Så det overrasker mig lidt, at jeg bare lige fik en walkout. Ja, lad os se. Vi tager en stjernespillerpakke blandet. Den er sådan fin nok. Der kan stadig godt være noget godt i den. Så ja, der er walkout igen. Hvad? Inform walkout. Jeg ved ikke, hvem der er. Spændende. Se ham. Hvem er det? Fabian hedder ikke det? Ja, Fabian. Nå, fair nok. Okay, det drøner simpelthen bare ind med walkouts, eller hvad? Hvad går han for? Uff, 20k. Rough. Ikke rigtig andet. Lad os se. Så har vi de her to lille stjernespillere guldpakke. Jeg tænker sådan, de er faktisk fine, ikke? Endnu en walkout, hvad foregår der? Altså. Sig ikke. What the fuck, gutter? Det er sgu sygt nok, det her. Lol, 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 lol. Hvad sker der for de her pakker? Der er simpelthen, jeg har simpelthen lock for en gang. Og en 83 rated. Nå, op med Sirk, så Pata han går nok ikke rigtig for noget. Så ja, vi er... Okay, jeg er i chok, gutter. Vi tager en pakke mere, og ser om det her lock, det simpelthen... Jeg ved sgu ikke, hvad der sker. Der er Bors også, okay. Fransk, please, ah, Spanien. Venstre bakke igen. Paris, okay, det er faktisk fint nok. Bernat. Det er faktisk en udmærket spiller. Ellers ikke noget. Jeg tror ikke han går for. Jo, går han. Okay, han går alligevel for lidt. Hvad sker der? Hov. Hov, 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 hov. Okay. Okay, nu bliver jeg helt forvirret her. Sådan det. Åh. Nu glemte jeg så lige sende ham til transferlisten. Ham der. Den anden. Der. Men syge pakker indtil videre, gutter. Det kan jeg lide, det her. Lad os se, hvad kan vi få i den her. Der er... Ah, der er ikke bort. Jo, der kan godt være gode spillere alligevel. Men jeg ved ikke, om de går for noget sådan nogle... Sissoko og sådan nogle steder der. Jeg tror det. Måske også Maximin. Men jeg kan ikke... Eller jeg ved det faktisk ikke. Så jeg kan ikke rigtig... svare på, om de gør. Der må jeg godt også godt gå for lidt. MLS centerback. Nej. Tomoy. Okay, alligevel går for 900 coins, ikke? Jeg vil også sælge lidt den. Okay, så har vi de her to pakker tilbage. Det er to af den samme pakke, eller to af den samme slags pakke. Så ja, vi åbner bare den første her, den bagerste. Der er ikke walker, der er heller ikke bort. Det er trist.
Ej, okay, det er faktisk fint nok. Når man tænker på, hvad vi har fået, så det her, der er ikke noget at sige til det. De kan jo ikke blive ved med at give os fucking sige til. Wow, et hår. Hvad? What the fuck? Hvad Hvad sker der for det her hår? Altså, what the fuck? Nu har jeg det aldrig. Men det er der sgu ikke så meget at gøre ved, at han har sådan et hår der. Igen, en, man kan klippe ham. Men ja. Hvad? Der er ikke engang en rare. Åh, det er fordi, det er sådan en her. Nå. Lad os håbe på, at der er noget godt i den. Please, gutter. Det tror jeg jo så ikke, der er, fordi jeg tror ikke, der kan være. Nej. Jo, der er bort alligevel, så. Det er alligevel også untradeable, det her. Alligevel noget pis. En 83, vi går han for. Sælger ham lidt billigt. Nå, han kan simpelthen ikke sælges. Han kan heller ikke sælges. Nå, så er der en mega pakke her. Og der gør vi lige sådan her. Og jeg laver no look. Jeg kigger ikke. Please. Det er ikke engang bort, mand. Kunne jeg høre? Fuck noget lort. Undskyld sproget. Ej, nej. Skuffende pakke. Skuffende megapakke. Det er en megapakke, det her. Det er en megapakke. En mega dårlig pakke. Hvorfor? Kan du i hvert fald forsikre? Jeg tror ikke engang, jeg gider ikke engang sælge det her. Begge to får lort til. Hold og lortliga, tror jeg. Nå, altså når man tænker over det, gutter, så var det her faktisk rimelig vellykket. Vi får alligevel de her tre. Det er faktisk udmærket. Der er alligevel en god tæt på 50k her, så jeg kan godt lide det, gutter. Jeg kan lide det. Og jeg kan også lide, at I så med på den her video, så jeg vil sige tak, fordi I så med. Og vi ses i næste video. Min hund sagde lige farvel til jer, så ja. Det må betyde, at I må vente til næste gang med at se noget mere FIFA på den her kanal. Så ja, tak fordi du så med. Hej hej.